Jeg hedder Lars Bo Langsted, og jeg er professor ved Aalborg Universitet på Juridisk Institut. Der har jeg været i 12 år. Jeg beskæftiger mig mest med ledelsesansvar og rådgiveransvar, strafferetligt og erstatningsretligt. Det, at man laver et symposium, er spændende, og det er noget relativt nyt inden for kursusverdenen, og det har jo nogle fantastiske fordele. JUC-symposiet i Rom, det er et arrangement, som forener dyb faglighed med et socialt netværk og et ophold i en helt fantastisk by. Og det, der adskiller sådan en uges undervisning i Rom, det er jo, at man dels får mulighed for at gå i dybden med nogle ting, at man får mulighed og tid til at forfølge de tangenter, som interesserer deltagerne i meget højere grad, end når det er et endagsarrangement eller halvdagsarrangement. Det betyder også, at man lærer hinanden at kende på en anden måde. Man får netværk på den gode måde, og man diskuterer både fag og personlige forhold i nærmest alle døgnets 24 timer. Jeg synes, programmet for symposiet i Rom ser utroligt spændende ud. Der er spændende undervisere, det er nogle gode linjer, hvor man har mulighed for at putte en masse interessante emner ind. Det, der kendetegner JUC som arrangør, er normalt, at det er professionelt anlagt, at der er de faciliteter, der skal bruges, der er den opbakning, der er nødvendig. Jamen, hvis du interesserer dig for et af de områder, som er med på symposiet, så kan jeg ikke se andet end, at så er det der simpelthen måden at få sin efteruddannelsespoint på, fordi man er i et fagligt og socialt fællesskab i en uges tid. Man er det i en fascinerende by. Det er da langt bedre end at tage på 4 enkeltdagskurser. Jeg glæder mig meget til at deltage i symposiet, fordi jeg dels ser frem til de faglige diskussioner, vi har. Jeg ser frem til den mad, vi skal spise. Jeg ser frem til at gense Rom, som altid er et gensyn med.